Jeg må dele min glæde over at sidde i et fremmed land, have bestilt en kop sort te med kold mælk og så få en rigtig stor tekop. Det er næsten som en balje, ligesom jeg kan lide det. Jeg elsker te. Og er et af de mennesker, der drikker te, selvom jeg er et sted, hvor der er meget varmt, så kan jeg altid drikke te. Og det, der er rigtig vigtigt for mig, det er, at det er en stor kop. Jeg er ikke glad for små kopper til noget som helst. Det er størrelsen. Det kommer an på, når det kommer til tekopper. Prøv lige at se en gang. Faktisk så rejser jeg også altid med mit eget kæmpe store tekrus, der faktisk ligner det her lidt. Det er en lille smule større. Men det har jeg altid med mig, og også på den her ferie. Men det her behøver jeg det ikke. Og tiramisu. Te og tiramisu. Se, alt godt starter med te. Te, tiramisu, triceps. Hvad kan vi ellers finde på at starte med te? Taknemmelighed. Hej kære mennesker, jeg sad lige og tænkte noget. Der var endnu en god ting med te. Te, tiramisu, triceps og tanker. Og det er, at jeg læste sted, at for at få noget, skal man nogle gange først miste det. Og i den periode, jeg har været igennem fra april 2015, hvor man skal sige, cyklen væltede, hvor cyklen havde været flad i en del år op til, og så indtil nu, så har det værste for mig, det har været at undvære min frihed. Det der med ikke at kunne komme ud af sengen, og ikke at kunne have sammenhængende samtaler, og ikke at have angstanfald og sådan noget. Jeg har ikke haft nogen som helst issues omkring, om det var pinligt eller noget som helst, men jeg har været edderspændt rasende, fordi jeg har følt min frihed indskrænket, og det er ikke noget, jeg opererer godt med. Og lige pludselig, mens jeg sad her midt i tiramisuen, så sidder jeg og kigger ned ad vejen her, lige for at se nu. Og så mærker jeg pludselig, Lone, du er fri. Og det, der er så sjovt, da nu har jeg været hernede i, det ved jeg gerne, en lille uge, og jeg har simpelthen ikke rigtig kunne finde ud af det. Og med en kombination af min kloge lille søster og min kloge veninde Sofie, så har jeg besluttet mig for at blive her, selvom jeg faktisk har været ved at pakke kufferten to gange og tænkt, jeg vil ikke være her hjemme. Så er vi blevet enige om, at jeg skulle lige bare prøve at blive lidt, og så lige se, hvordan det gik. Og det, der egentlig har været svært for mig, det er pludselig at være fri igen. Fordi nu har jeg energi i kroppen, og jeg kan mærke, hvis jeg begynder at få sådan for mange input, altså nu kan jeg faktisk godt. Og jeg tænker, det er lidt ligesom, at man skulle lære at køre på cykel som lille, og så man opdagede, at ens mor eller far eller søster eller bror, eller hvem der har nu lært en at cykle, når man opdagede, at de havde givet slip på det der kosteskaft. Bang, så faldt man. Og så var det, der har været sket, at det er lige gået op for mig, at jeg er fri igen. Og det, der er anderledes nu i forhold til for 10 år siden, hvor var den sidste gang, jeg virkelig havde det godt, inden jeg begyndte at køre mig selv sænk, det var, at dengang, der var jeg også bare fri på sådan en helt vild måde. Altså, I ved, fri i sindet og fri til at sige, hov, der er noget, jeg skal over og se på der. Du skal over og se, hvad det er. Og I ved, sådan den der sådan spontanitet, som kan være min fjende ind imellem, men som også er det, der gør, at jeg elsker at være mig. Og det, som mit halvandet år i skabet, og de i hvert fald 5-6 år op til, hvor det begyndte at køre sporet, har lært mig, det er noget omkring, at de sider, der er jeg er allergladest for, det er faktisk også dem, der kan give mig allerflest problemer. Men det betyder jo bare, at jeg bare skal lære at håndtere dem, og det har jeg simpelthen ikke været bevidst om før. Det er vildt nok. Men det er et stort øjeblik, det her. Det sad lige pludselig, at jeg gør for mig, og sagde, Lone, du er fri, og der er jeg simpelthen blevet igen. Og det er en lækker følelse. Jeg beklager det her, det er ikke så sammenhæng af det her, men der er et eller andet i det der med, at hvad hvis i ens største nedtur, og når man bare rammer bunden med sådan en brag, hvad hvis det er der, man finder lige præcis det, som skal til, for at man lærer at mestre de ting ved sig selv, som gør det allersjovest at være lige præcis den kombination af menneskelighed, som man selv er. Og mens jeg får den her indsigt, så spiller der i restaurantens højtaler min yndlingssang. Min yndlingskærlighedssang over alle. Det er Lighthouse Family. Og alle kærlighedssange får en helt anden dimension, hvis man forestiller sig, at sangen handler om me, myself and I. Og at man har sig selv med i hånden på et eventyr i tilværelsen. Et kærlighedseventyr.